De fleste vandfilter, som jeg sælger, bruger den viste Balofixer-metalkuglehæne. Der er et ø, gevindhul i Balofixen, som du ser til venstre. Og så skruer man metalkuglehælen ind i Balofixen. Og til sidst så sætter man, presser man slangen hen over den stus, der er på metalkuglehænen, og skruer til sidst skruen på. Det ser, og så ser det sådan ud.